Så vi hej YouTube igen. Så Vi er tilbage igen med vores Let's Play episode 2. ja. Vi var nået ind her til min... Men jeg tror vi skal gå op. Vi har lige snydt lidt en lille smule, bare lige sådan lidt. Vi skal lige, det er fordi vi lige sprogede lidt. Hvor sådan vi lige fik nogle jerntools, men dem har vi selv lavet, bare roligt. Ja. Mathias, jeg tror ikke vi skal mine for meget her nu. Så jeg tror bare vi går op og finder en ny. Men vi laver og slår lige lejr her. Det er først når det bliver nat. Hvor er du henne? Oppe. Der er du. Skal vi lige om lidt går vi lige videre. Jeg skal bare lige have det her træ. Lys. Skal vi se. Der er du. Au. Der er lidt flere fakler til mig. Der er en hund dernede. Det er bare monster. Nej, det er en hund. Ja, en gang, der spillede jeg på sådan på Karls kode, ikke? Så da vi var spillet ind på en server, så laggede det helt vildt. Da jeg laggede. Jeg synes lige, jeg så et land for bekendt navn. Det var ikke rigtig nogen. Det er sådan, jeg finder. Der er du. Snibbolle. Oink. Og mig og Mathias, vi har gjort sådan, at vi ikke kan slå hinanden, fordi vi er faction sammen. Jeg tror godt, I ved, hvad det er. Ja. Ved de fleste, skal jeg i hvert fald have noget med. Du har altså et stykke på dig, du stadig ikke har spist. Ja, men det er det, jeg skal til at spise nu jo. Det var lidt dejligt. Koldt. Så har jeg jerntools. Så skal jeg lige ned i vandet. Ja, jeg har lidt jerntools. Skal vi lave tusind i jorden, eller hvad skal vi? Det må også. Fordi jeg vil gerne lave et hus et eller andet sted, hvor vi kan gemme det. Ingen jern. Har du noget jern på dig? Nej. Jeg synes bare lige, vi skulle gå ud og udforske verden lidt. Ja. Og der er gået 3 minutter næsten. Au. Jernskov. Nå jo, jeg har min jernskov. Jeg er normalt verden. Altså bjergverden. Den sneverden er altid så sørgelig, den er. Sørgelig. Skal vi lave et hus? Det er et godt sted til at lave. Vi er på lag 100, Mathias. Ja. Det er lag 100. Skal vi... Skal vi lave et hus her? Så vi lige... Jeg skal nok fjerne lidt. Nej, jeg har fundet et fedt sted, men... Der er kun en masse af kul hernede. Ja, her. Ja, det er det, jeg mente. Vi bor her, Mathias. Nu prøver at komme lige her nu. Lækkert. Tag mit træ og cobblestone og... Hvorfor skal jeg have det? Så går jeg ud og finder en mine. Men det kan godt være, at jeg dør. Vi er back. Ja. Og Mathias, her er der lidt mad, du kan brænde. Skal jeg lave et hus her? Ja, hvis det er det, du vil. Det gør jeg bare. Så TP jeg bare til dig. Jeg skal ud efter mine. Der er nogen, der har været her. Så jeg klippet hvor for. Jeg skal bare lige bruge nogle stykker jord. Jeg har fundet noget. Ja, prøv lige at se det her. Ja. Okay, jeg laver lige det der lag. Der. Jeg sætter bare lige jord for, så vi kan lave huset. Ja. Fuck, der er bare meget jern og kul her nu. Tager du det? Ja. Jeg skal nok lave noget. Jeg skal nok lave
noget hus. Så nu har vi en stak. 50. Ja, og en stak. Jeg er endelig vendt forladt min. Hvad skal jeg bruge cobblestone til det der hus? Ja. Det er ved at blive nat. Så skal jeg laver lige en mur til. Der er creeper skelet. Jeg laver lige en mur. Nej. Nej, den sprang med jern i luften. Jeg fik det. Jeg laver lige en mur til at stå du med, så de ikke kan finde os. Det skal være sådan en pæn skjul. Jamen, det gør vi senere. Når vi kan. Okay? Ja. Det her det er ikke godt. Zombie. Så nu... Nej. Der. Så nu har de en lille mur, hvor de kan komme ind. Spawner. En adgård spawner. Fuck. Eller destroyed. Ja, den skal... Giftet adgård. Gå nu væk. Shit. Måske skulle du væk. Nej, det skal det. Ja. Ja, okay. Yes, jeg er modig. Ej, så kommer der en mob spawner. Er der en mob? Ja. Og en zombie. Jamen. Jeg laver lige lidt. Okay, jeg sætter noget ovn her lidt. Så skjuler vi det her nemlig på et tidspunkt. Ikke? Jernbuks. Den blev god. Den fik tårns 3. Nice. Flamme 1 fik den anden bog. Det er godt. Fuck, jeg er god, mand. Guld. Guld? Yeah. Jeg har lavet lidt. Jeg skal lige på toilet. Lige om lidt. Ja, du kan godt lige vente de sidste 3 minutter af optagelsen, ikke? Jo. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Vi spoler lige det her. Ja, vi stopper bare lige episoden her, okay? Ja. Vi ses YouTube. Ses YouTube. Hej.